Syd- og Sønderjylland. Det vi har sammen. Endnu en gang er der pres på EU's ydre grænser. Regeringen taler om en nødbremse, den kan hive i. Vi ser på, hvad det vil betyde her hos os. Syd- og Sønderjylland. Det vi har sammen. Hvis det er dyrt, det skal transporteres, og det er sygdom, jamen, så rykker vi ud. Jeg bor lige nær her, og det er da også lidt hyggeligt at have nogen med at køre. Ja, på vej. Ja, det bliver fint. Vi venter bare. Ja, ja, der er lige om øjeblik. Ingen stress. Vi må vente på folk. Det er yderst hjælp, man skal det. Så er det en tårnkirtel, som popper ud af øjet og ligger i øjenrammen. Det øje, det skal vi have gjort noget ved. Syd- og Sønderjylland. Det vi har sammen. Patienterne skal overhovedet ikke forholde sig anderledes, end de har gjort hele tiden. Der er ingen tegn til, at vi trækker den her liste frem på nuværende tidspunkt. Og derfor så skal de bare forholde sig til de beskeder, der kommer fra sygehuset, om hvornår de skal møde op osv.
Syd- og Sønderjylland. Det vi har sammen.